I en by kun 20 minutter fra Aalborg ligger en oase af skøn natur, byliv, leg og læring. I Terndrup er naturen lige uden for døren, og derfor lever mange det aktive liv. Tag en tur gennem den fortryllende skov i de sunde stunder, men også i de hyggelige stunder. Byen er landskendt for at holde Danmarks ældste grundlovsfest. I Terndrup er vi mange, og flere kommer til hvert år. Der er masser af potentiale for at skabe det perfekte hjem, og alt efter om du søger bolig eller en grund til at bygge nyt, er der masser af muligheder. Og du behøver ikke køre langt efter indkøb. Der er stort udvalg af både dagligvarer og specialbutikker i byen. I børnehaven er der latter og leg for de yngste, som fortsætter i den lokale folkeskole med læring og lektier fra 0. til 9. klasse. Terndrup er et stærkt samlingspunkt med et rigt foreningsliv og gode idrætsfaciliteter. Både i og uden for skoletiden sættes tempoet højt i den lokale idrætshal og fortsætter med brede tag inde i svømmehallen. Alle kan få pulsen op i det lokale motionscenter, både til holdtræning og til styrketræning, og i den lokale fodboldklub, hvor konkurrencer og kammeratskab er i førersædet. Terndrup byder også på kulturelle indlæg, til bilboksning og dramaet i højsædet, hvor kun én vinder løber med sejren. Og til det årlige påskebal mødes indbyggere til en sand folkefest, hvor nye bydes velkommen og stærke bånd bliver endnu tættere. Terndrup er en tryg by. Byen har sin helt egen faldstation med både brandmænd, store røde biler med blinklys og egen ambulance, som altid holder et vågent øje over indbyggerne. Vi lever et godt liv i Terndrup. Med udsigt over Rold i hjertet af den nordjyske natur, er byen et mødepunkt for alle dem, som elsker sammenhold og et imødekommende lokalsamfund. Terndrup giver dig og din familie trygge og gode rammer for en tilværelse tæt på de allermest vigtige ting i livet. Terndrup, en perle i hjertet af Himmerland.